David, hvilken atmosfære at spille i, og vi ender med at få det her ene point til allersidst. Hvordan så du hele den her forestilling? Nå, første halvleg starter rigtig godt, så kommer der en periode på 20 minutter i anden halvleg, hvor vi har problemer med lige at sætte noget sammen, og det også der, hvor de får scoret, så det var ikke helt tilfreds med den anden del af første halvleg. Anden halvleg var vi rigtig stærke. Ned mod vores fans her var holder en af dem sådan stort set, hvor man begynder at blive farlig selv, og efterhånden som der går lidt mere panik i det, så skruer vi lidt mere op, og så har vi nogle gode muligheder. Paddy har et hovedstød, og vi kommer til mange situationer og får så straffesparket til sidst, og synes jeg fortjener point. Hvordan synes du, at vi håndterer hele den her atmosfære? Vi får et mål imod os på et rigtig, rigtig dårligt tidspunkt lige inden pausen. Omvendt så går vi til den i anden halvleg og får det her point. Ja, men det var stærkt af spillerne i dag at håndtere kulissen og alt det her. Vi var meget rolige hele vejen igennem, og nogle rolige pauser også. Og så synes jeg, at de spillere, der kommer ind, bidrager rigtig, rigtig godt. Det var en tung bane at spille på, en dårlig bane. Så jeg synes, vi håndterer det godt. Og en fødselsdag til samlet for Aarhus, og vi giver dem det her indpoint. Er det den måde, du gerne vil slutte den her weekend af på? Ja, vi vil gerne have vundet kampen, når jeg ser på anden halvleg. Men det var fedt at se dem juble, da vi scorede, da Paddy chippede den, og det har de fortjent.